Alt der bliver sagt i videoen er ment i morskab og skal derfor ikke tages personligt. Ja. Kolder og foderfang. Jeg er spids gode lille af banden, grillbanden. Foderfang. Kolder. Er det, du hedder? That sounds great. Hey. Conrad. Conrad. Ah. Felix må gerne få en billede af min arm. Hvad var du? Arm? Albu? Hvad for noget? Albu? Hvorfor bliver jeg blandet ind i det her nu? Altså, Esther, du er lige blevet tilbudt 2 millioner for et billede af dit albu. Nej, det sagde han. Spurgte bare, hvad jeg... Nej, jeg har følt, der har jo ikke 2 millioner. Nej, men Conrad, vi tager kviklån sammen. Ja, skide godt. Okay. Du står godt nok tæt. Hold da op. Det ved jeg ikke lige helt. Nej, det er din rygsæk, der fylder. Ja, det er måske bare, der er tyk. Okay, Conrad. Hey, H.C., hvorfor har du så meget billede af hans røv? Der står sådan nogle fucking mongoler herinde, der ikke kan tage. Det er jo ikke en fucking monkey. What the fuck? Der er nogle fucking pakker hernede, der står op, eller smart hernede. Skal lige have dem på, drenge. Ej, hold da op. Bare lige have dem ned, drenge, med røven. There's a fucking monkey. What's up, Colling? Fuck you, Worm. Vi skal have alle sådan hernede lige nu. I bøtten hernede. Nå, Esther, jeg... Du skal ikke rigtig fuck til mig, for det forstod. Ja, vi snakker sådan, Felix. Oh, what the fuck? Look at this, man. Det kan ikke engang... Det skal du fandme lære det. Kom, hvis vi børnene hernede, eller hvad? Ja. Jamen, kom ud og stavle her. Nej, man. Jeg kommer ud fra ham. Isis. Du spytter næsten på mig, når du taler. Har han spist sand, eller hvad? Hold da op. Så jeg ved ikke, hvor du smager knudt, Nævo. Okay. Jeg tror, det er bare stemmer, at blive for runde. Det er godt lige hundre, eller hvad? Jo, fuck you. Fuck you. Fuck you, bomb, man. Fuck you. Yes, fuck you, bomber. Det er knæser, man. Hvordan er du kommet hernede, Pedro? Jamen, der har nok deres pædagog til, når der er så gammel. Fede lort, jeg har det altid synes på. Yeah, yeah. Stop, what the fuck, man? What the fuck is the blade? What the fuck is the Vi har beef med herovre. Jeg kom. Så er de sådan nogle sorte shagehænder igen. Ja, de er alle sammen nede fra blokken, og ja, altså. Må lige gå lidt mere som en gangster, man. Hvem snakker du til? Fede går som en gangster. Brødbo, brødbat. Snakker du til? Prøv lige at klappe cykelhjem, Nala, og se i hården. Jeg fucking cykelhjem med det der flyvemaske i også. Pris på, chef, de fløde prøv lige at cykelhjem med, eller se i grimme hår, man. Det ved jeg ikke. Jeg kan ikke gøre for, at han har fucking autisme med, når det bliver andet sygdom. Det kan han ikke gøre for. Hvad sagde du, han har gjort? Altså, var du typen, der blev smidt på gulvet som barn? Det er meningen, du gør dit simpelthen, der. Det ved jeg ikke, hvor kan han sige, man. Prøv lige at synge dit spyt, bro. Prøv lige at tage den cykelhjem med, man. Lad mig se i hår, man. Det er kæft, du er mest i noget. Prøv at smutte far, man. Ellers får du bare en næse. Han brækkede næsen. Okay, jeg er bange. Jeg er rigtig bange, mand. Så er det, bro. Hvor er dine andre krokodiller hen? Dårlig lige her. Er du dum, eller hvad? Nå, det er også krokodiller, så du vinder med japanere, eller hvad? Jamen, jeg vinder med japanere, det ved jeg ikke, men du vinder med. Spiser, mand. Hvorfor kan du ikke være en hundespiser, mand? Kald ham hundespiser, ja, du hørte det godt, mand. Hvorfor kan jeg snakke pænt lige nu, er det forstået? Okay, man. Makker på at respektere dem for dem, de er, man. Hvorfor skal du stå og diskriminere dem på den måde, der? De har jo ikke gjort sådan noget. Prøv lige at tage maskeringen. Hej, hvad er det for dumme pakker, der bliver ved med at slå på folk, mand? Er det fordi, han er pissehamrende racist, eller hvad? Ja, åbenbart, altså. Hvor kæft, mand, du er kraftedeme fuld af lort, bror. Hvorfor er det, der skal fucking diskussioner, hvad der er, mand? Hvad ved du, bror? Hvorfor der skal være diskussioner der? Prøv her, tror du, det er Halloween længere, eller hvad? Halloween? Ja, du, det er jo ikke for sjovt, skulle du male i ansigtet, vel, bror? Jeg prøver, hvad fanden er det, der er ved at vælge primæn, der maler sig selv som et spøgelsehus? Hej, Conrad! Har du mødt min homies her? Ja, ja, prøv her lige. Hvad fanden? Har du set ham der, der er valgt ligesom Happy Halloween, mand? Det er nemlig ikke noget af ansigtet. Hold kæft, mand. Ham der ikke gider at blive mand. Han har bare taget en kakelud op på munden og farvet den ud. Prøv lige at slå bag. Hvad fanden er det for noget? Åh, fuck. Hvad er det, der sker? Hej, mit navn er Anders. Eller har du haft en dejlig dag?
Ej, var der meget larm. Hold da op. Jeg er helt ærlig. Luk nu jeres fucking røv, I dumme herker. Så vi ønsker, vi kan få lov til at snakke. Hvad siger han? Jeg har sagt, du skal tage hovedet ud af ovnen, ikke også, kammerat? Jeg kan ikke gøre for, at du er pist. Hold ved I godt, at os hvide mennesker, vi spiser ikke aber, fordi at vi kommer fra dem? Er det derfor, I ikke spiser grise? Jeg sagde jo, at du skulle den æbe. Har du noget problem? Har du en pistol i hovedet, eller hvad? Har du en gris, eller hvad? Er du dum, eller sådan der? For helvede, Adam, du er pistol. Ej, hvor er der meget larm. Jamen, prøv, det er fordi, de snotmongoler ikke ved, at han ikke hedder Adam, men han faktisk hedder Konrad. Det er jo kraftedet med dummere end en vodt bølgepap. Det er der, det er sådan, at de kan ikke stikke en pind i en lort uden at ødelægge begge dele, det er helt sikkert. Jeg kan slet ikke høre, hvad du siger. Nej, en sød lille missekat. Sød kat. Miau. Miau. Ja, sød lille kat. Sød kat. Skal jeg følge over til den psykiske afdeling, eller hvad? Nå, der har du måske været tit, eller hvad? Nej, der er det Anders, eller hvad du ja, ved? Hvad så, mand? Pillbox ligger deroppe, hvis det er. Ja, jeg har overvejet at sende dig derop, godt nok. Okay. Så... Okay. Fuck. Var det ikke der, der støttede på mig? Jeg forstår godt, hvis han gjorde. Var det der støttede på mig nede for politiet? Hvad sagde du? Var det der støttede på mig for en dag siden? Jeg forstår godt, hvis man støtter på ham. Hvorfor har du sådan en talkie på dig? Er du sådan en dyrepasser? Nej, det er jeg fandme ikke. Det er så pædagoger, der altid kommer i kontakt med mig. Det er fordi, jeg har nogle udtalelsesproblemer. Og de syger mig. Jeg går ud på, når jeg kommer i nærheden af folk, som jeg synes er dumme, så kan jeg ikke lade være med at sige dumme ting til dem, fordi jeg prøver at matche deres energi. Prøv lige at gå ned og sige til dem, der de ligner aber. Hvorfor er der sådan nogle forskellige ting på? En cirkel og en firkant og en trækant. Sådan her også fået. Skulle lave sten i seks papir, eller hvad? Hvad? Så var den stort større med en cykel. Nå, her er det simpelthen typisk. Ja. Ja, men hvad er det, man siger? Ja, ved godt, hvorfor man aldrig skal grine af en sort mand på en cykel? Sten, saks. Fordi det kunne være din. Altså også cyklen. Yes. Det var hurtigt. Sins. Dab nu af, for helvede, jeg er far. Til mig. Hvad er der kort? What the fuck? Nå, du vil på bord, hva'? Yeah. Det er kraftedeme snydetricks, det her bord, der var. Satans. Gå nu væk, det er mig først. Jeg har sådan... Du skal ikke røre mig med dine klamme pølsefingre. Jeg ved godt, hvor de har været her nedad. Jeg har ikke fået noget. Ja, nej, men det er fordi, man bliver... Så kom det ud. Altså, vi kommer jo her med... Jeg skal da få... Hvad er der med dig? Hvad fanden er der med dig? Du smager mig en gang til dig, hva'? Nej, jeg har ikke lyst til det, Marco. Du smager jo min mor. Det nummer, det skriver du... Og hvordan vil du... Det er vant til smage asfalt i stedet for. Og dit fødselsdato. Så vil du blive på den arme. Oks! Hey. Den der hammer væk. Er ham der, han beder som at dø, jo. Han beder mig at dø, jo. Åh, ha! Årets min tuk-tuk, der er på tif-jernane. Hallo, rolig. Lille luder, man. Hvad laver I? Rolig, hvad laver I?